synes, det fungerer skide godt. Vi er begyndt at holde vores aftaler rigtigt, og man kan virkelig se, hvordan folk også stråler individuelt dernede. Altså, det er jo nogle fantastiske individualister. Samtidig med, at vi begynder at spille som et hold, og spille i forhold til vores aftaler, og gøre tingene helt færdige, og spille sikkert mig selv inklusive. Så det er jo dejligt. Løssel og resten af FC Midtjylland-defensiven har faktisk gjort det så godt, at de på nuværende tidspunkt er det hold i Superligaen, der har lukket færrest mål ind. Noget, som især skyldes et højt niveau fra den 24-årige keeper. Jeg synes, jeg har løftet det sammen med holdet. Jeg synes, det går rigtig godt. Jeg føler mig i super god form, og altså, også ved at kalde det mit livsform snart. Jeg er rigtig, rigtig glad og i balance. Løssel er før i tiden blevet skudt i skoene for at lave for mange heelkiksere, der har kostet mål. Men han er blevet mere stabil på det seneste. Og selvom der godt nok var en enkelt svipser tidligere på sæsonen i 5-2-sejren over Brøndby, så har det været en næsten pletfri sæson. Det er helt normalt, at man laver nogle fejl, og han bliver klog af skade, og han er blevet meget mere rutineret og også været igennem nogle forskellige faser, som har modnet ham. Og det er også derfor, jeg tror, vi nu ser en meget mere afklaret Jonas Løssel. Jeg synes jo egentlig, hele kalenderåret 13 her, der har han stået fortrinligt. Det er jo et resultat på, at jeg er i balance udenfor og træner hårdt, og det kører godt. Og at jeg begynder at stole rigtig meget på holdet og på mine egne evner. Det er jeg jo helt vildt glad for det er jo desværre et eller andet sted, det vi bliver målt på. Årsagen til det højnede niveau skal ifølge Løssel selv findes tilbage i sidste efterår, hvor midtjyderne var inde i en både spillemæssig og pointmæssig krise. Noget, der tog hårdt på den unge målmand, men som også har givet noget i rygsækken. Vi fik en rigtig, rigtig god læring sidste efterår, hvor vi fik noget med. Det at være i en krise, vi har prøvet før ikke at vinde kampe, men vi har ikke prøvet ikke at vinde så mange kampe. Det gav i hvert fald mig noget. Så altså, spiller holdet godt, og spiller alle godt, så er det også klart, så begynder man også selv at spille rigtig, rigtig godt. Så ved man, hvad de andre gør, og så er det lige pludselig stolpe ind, frem for stolpe ud. Men det stopper naturligvis ikke her. Hvis FC Midtjylland skal kæmpe mere mesterskabet i år, så er det nødvendigt, at Løssel og company holder fast i de gode takter. Vi skal holde hinanden op på det forsvarsspil, som vi gør, og ved at gøre det, og ved at spille stabilt over længere tid, så ligger vi også altså, automatisk niveauer på. Så det er min målsætning, det er at spille forsvarsspil, som vi har gjort nu.